tune dig skarpt på. Strømpepind. Jeg viser dig, hvordan at, du strikker rundt på strømpepind. Jeg skal skynde mig at sige, at rigtig tit, så kommer sådan nogle strømpepind her i sæt af 5 eller 6 pinde. Jeg bruger kun 4, når jeg strikker rundt. Du kan sagtens strikke rundt med 5. Jeg anbefaler ikke, at du strikker rundt med 6. Der er den 6. Det er tit, hvis det er tynde træpinde, så er det ligesom tænkt som en ekstra pind til, hvis de knækker. For de ved godt, at de tynde træpinde de knækker. Når jeg strikker i pinden under pind 3, så strikker jeg aldrig på træpinde. Eller jo, det gør jeg. Men så ved jeg også, at hvis de knækker, så er det min egen skyld. Sandsynligheden for det er ret stor, fordi de tynde træpinde, de kan ganske enkelt ikke holde. Hvis du gerne vil have lidt den samme feel af at strikke på træpinde, så kan du enten vælge en carbonspind som her, eller en akrylpind i stedet for, eller metalpind. Men det er jo det der med, at en strikkefasthed, den skrider en lille smule afhængig af, hvilken type pind du strikker på. Så du bare følge linket herop, og så viser jeg dig lige i en anden video, alt det der om strikkefastheden på forskellige pindetyper. Men lad os komme i gang. Vi vender, slår op og begynder at strikke rundt. Når jeg nu siger, at jeg strikker rundt på 4 pinde, så vil det sige sig, at jeg faktisk strikker rundt i sådan en trekantfasong. Så jeg strikker altså rundt og rundt og rundt og rundt og rundt, og jeg strikker med den 4. pinde. Og det skiftes jo hele tiden. Så strikker jeg den pind fri, så bliver det den, jeg strikker med. Så strikker jeg den pind fri, og så bliver det den, jeg strikker med, så strikker den pind fri, sådan så pinden den ligesom hele tiden cirkulerer rundt. Rigtig mange foretrækker bare at slå alle de masker op, de skal bruge på én pind, og så fordele dem. Det synes jeg er lidt vanskeligt. Jeg kan godt lide bare at slå masker op på pindene, og så bagefter lige bruge lidt tid på at sørge for, at det hele ligger ordentligt. Så jeg slår 6 masker op på hver pind. Det var 1, 2, 3, 4, 5 og 6. Sådan der. Det var de 6 første masker. Og når jeg ikke lige bruger tid på rigtigt at vise, hvordan man slår masker op, så er det fordi, jeg har rigtig mange forskellige videoer med at slå masker op. Så fører jeg maskerne sådan ned på midten af pinden. Lad pinden hænge, holder stadigvæk fast i mit garn, men lad bare pinden hænge der. Og så tager jeg min næste pind, og så går jeg i gang igen. Og prøv at se her under tommelen her, og herover. Det er den, der er nogen, der bøvler lidt med, men det er ret nemt. Det jeg så gør nu, det er, at jeg holder på min strikkepind, jeg har brugt mellem pege og langefinger med højre hånd, samtidig med, at jeg holder på den nye pind. Så det var en maske, 2, 3, 4, 5 og 6. Sådan der, ned på midten her. Nu kan de to pinde her, de kan hænge her sammen. Og så tager jeg den næste pind op og slår op på den. Og jeg er ikke så bekymret for, om der er noget, der bliver snoet, for jeg kan sagtens sno det op endnu. Så jeg holder bare begge pinde nu her mellem lange og pegefinger i højre hånd, mens at jeg slår masker op. 2, 3, 4, 5. Øj, det blev ikke en maske. 5 og 6. Sådan der. Nu har jeg alle mine masker. Og jeg lagde bare lige det hele hernede på bordet. Nu skal jeg jo til at strikke rundt. Men først så skal jeg lige sikre mig, at der ikke er noget, der snor. Så. Det jeg kigger efter her, det er, at vrangboblerne her, dem skal jeg kunne se, eller vrangmaskerne, dem skal jeg kunne se på alle 3 pinde. Herude, lige her, der er der ikke noget, der må sno. Og I kan se her, der er ikke noget, der snor. Når jeg åbner her, så er der heller ikke noget, der snor. Og så er jeg klar til at strikke. Sådan der. Brut.
Jeg skubber op her. Jeg skal jo strikke den pind, der står fri nu her. Der, hvor garnet ikke kommer fra. Sådan her. Den ligger jeg hen over pinden her ved siden af. Sådan her. Og her igen, sørg for, at der ikke er noget, der snor. Godt. Sådan her. Og det hele her på første omgang, det hænger og dingler lidt. Det skal du overhovedet ikke tage dig af. Sådan her. Der findes nogle tips til, hvordan du kan undgå, at du får sådan et gap her imellem første og anden maske. Det har jeg ikke fokus på i den her video her. Så det, jeg har fokus på i den her video her, det er at strikke rundt. Så nu strikker jeg lige ind i min maske. Sådan der. Strikker en ret, to ret. Når jeg strikket anden maske, så strammer jeg så meget til, at jeg kan se, at første maske her, den også strammer sig på pinden. Sådan der. Og så strikker jeg pinden ud her. En. Og ja, den spiller en lille melodi, fordi det er karbonspinden. De larmer lidt mere, og de rammer også kameraet. Sådan der. Skubber jeg maskerne op på pinden. Sådan der. Fortsætter videre rundt til den næste pind. Tag mit garn op. Få pinden op ovenover de andre pinde. Sådan der. Ud på spidsen. Strikker to masker. Gennem garnet, Charlotte. Sådan der. Strikker to masker. Strammer godt til. Sådan der. Masken er blevet strammet til. Læg mærke til, at masken... Jeg strammer ikke til, mens det sidder herude på spidsen. Det skal ligesom op på pinden og have sin tykkelse. Sin masketykkelse. Sin maskestørrelse hedder det vel. Og så strikker jeg pinden ud igen. Sådan her. Eller pinden hen, kan man også sige. Trækker dem op. Tager den næste. Det er min tredje pind nu her. Når jeg strikker den tredje pind, så har jeg strikket omgangen. Strikker de første to masker. En. To. Strammer til. Sådan der. Og hvorfor er det, at jeg strammer til der, når jeg har strikket anden maske? Det er simpelthen for at undgå det, der i strikkefagsprog hedder stiger. Og det ved jeg ikke, om det altid hedder på dansk, men på engelsk der siger man ladders. Og fordi vi har importeret så meget af det engelske strikkesprog til dansk, så er det altså blevet til stiger. Det jeg sørger for hele tiden, når jeg skal strikke, det er, at den pind, jeg strikker på, ligger ovenover de andre pinde. At jeg holder pindene tæt sammen, for hvis jeg begynder at gøre et eller andet med, at jeg vil sprede dem fra hinanden her med mine fingre eller et eller andet, så skabes de der stiger, uanset hvor meget, at jeg strammer min anden maske på hver pind, jeg begynder på. Så jeg strammer altså lige til, og så fortsætter jeg hen her. Og stiger, det er altså sådan nogle huller, der kommer her, hvor det er, man skifter pinden. Så kommer der ligesom sådan nogle huller op her, hvor det hele virker mere løst. Det der med at stramme anden maske op, det er et trick, jeg bruger rigtig meget, når jeg strikker. Og det er et lille bitte fif, som der ikke er så mange, der kender til. Men prøv for eksempel, når du strikker rib, og du har strikket din retmaske og strikker den første vrangmaske. Prøv der, når du har strikket vrangmasken, og stram op. Og se, om ikke din rib den bliver finere. Når du strikker ude i kanten, så prøv også, når du har strikket anden maske på pinden, lige at stramme op. Eller når du strikker magic loop. Jeg har skrevet et blogindlæg, der handler om at stramme anden maske op, altså magien i den anden maske. Og det linker jeg til her under den her video her. Så simpelt er det at strikke rundt. Jeg giver dig lige et par omgange, hvor jeg bare strikker helt uden lyd på, sådan så du kan få lov til at se med.
Nu hvor du har set, hvordan man strikker rundt på strømpepinden, så kan det være, at du også får mod på at strikke et par strømper, uanset om du vil strikke dem på strømpepinden, som her, eller Magic Loop. Så har jeg faktisk sådan en basisopskrift på, hvordan at du strikker strømper. Det er altså ikke en opskrift maske for maske, men sådan en how-to, hvordan strikker man strømper. Og den linker jeg lige til her nedenunder, den kan du hente. Der er alt muligt godt at vide for dig, der gerne vil strikke strømper. Og så er der en lille gratis online strikkekursus skole i den, som du finder på en af de sidste sider i det her PDF-kompendium. Tusind tak, fordi du så med. Glem ikke at give en tommel op. Og husk, at du kan abonnere på den her kanal her. Så der kommer nye videoer hver fredag. Det handler altid om strik. Nogle gange er det en teknik som her. Andre gange er jeg forkølet. Nej. Og andre gange der er det en lidt længere strikkesnak. Nogle gange så kommer der lidt flere videoer i løbet af en uge end bare en. Men der kommer altid en video. Tusind tak, fordi du så med. Ha' det rigtig godt. Hej hej.